Så er aftenen ved at være slut her på Hotel Severin i Middelfart. Vi har haft en rigtig god lanceringsfest her med foredrag af Rune Strøm og festlige bobler, en god sandwich og masser af hyggelig dyrlægesnak, sociale medier og meget andet. Foredraget med Rune Strøm var helt utroligt inspirerende, og hvis jeg på nogen måde kan overtale ham, så kommer I til at høre mere til ham, enten i podcasten eller hvad vi nu kan finde ud af. Det skal jeg nok arbejde på, fordi det kan blive vigtigt. Jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen. Både jer selvfølgelig, der dukkede op og var med til festlighederne her, men der var også nogle af jer, der var forhindret af forskellige årsager. Og jeg har fået nogle rigtig søde mails og sms'er, og det betyder rigtig meget for mig alle sammen, alt det, jeg har fået der. Der er rigtig mange af jer, der også har været med til at skabe projektet, og som kommer til at hjælpe fremover, har I lovet. Og det skal I også have en stor tak for, både den hjælp, vi har fået indtil nu, og det, der nu måtte komme. Jeg håber meget, at det her det kan være med til at hjælpe os alle sammen fremad i hverdagen. Men nu er det i hvert fald sat i søen, og jeg er meget taknemmelig for den modtagelse, I alle sammen har givet.